Hej alle sammen. Så er det blevet tid til at vise nogle bøger igen. Også selvom at februar nu kun er 9 dage gammel. Så jeg tror, jeg vil sige, at jeg er gået fuldstændig bogamok. Fordi der har simpelthen, altså der har jo været bogudsalg i BogID, i Bøger og Papir, og der har været bogudsalg i Gyldendal og en på Plusbog, og der har jo været bogudsalg overalt, og samtidig har jeg været i genbrugsbutikker, som også har haft bogudsalg, så jeg har fx været i en genbrugsbutik, hvor jeg har fået 18 bøger til 70 kroner, hvilket er fuldstændig åndssvagt. Så jeg har mange bøger. Jeg har købt rigtig mange bøger. Det er helt grotesk. Og det bliver bare lagt til den evige voksne bunke herovre bagved, som man vil kunne se, fordi at jeg er så heldig, at jeg ikke har en decideret bogreol. Jeg har mit skab bagved her, hvor der er 3 hylder fyldt med bøger og 2 æblekasser, men der er bare ikke plads til dem alle sammen. Hver gang jeg ser en bog, som jeg virkelig gerne vil læse, eller er forfatter, jeg tænker, jeg gerne vil læse, eller har læst noget i før, så må jeg have med hjem. Så der er ret mange bøger rundt omkring, og det, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre med dem. Men sådan er det jo nogle gange. Og nu tænker jeg, at jeg vil vise jer nogle af de bøger, jeg har købt til bogudsalg i henholdsvis BogID og Bøger og Papir. Man kan stadig ikke nå at købe det nemlig, så jeg tænkte, det var et godt sted at starte. Jeg var nemlig måske I kender forskel, i Bøger og Papir, der ligger her oppe i byen. Og jeg havde skrevet en lang liste, jeg tror jeg hed 10 eller 12 bøger, jeg gerne ville have. Og de havde faktisk ikke særlig mange af dem. Jeg tror, jeg var der på anden dagen for deres udsalg. Og de havde ikke engang haft før udsalg, så der har været hurtigt taget nogle af de her bøger. Men jeg fandt alligevel 3. Og den første, jeg nåede at købe, det er den her, der hedder 28 dage. Som er noget historisk fiktion omkring 2. verdenskrig og ghetto Warszawa, hvor man følger en ung pige på 16, som bor i den her ghetto, og som smugler mad ind til sig selv, sin mor og sin søster blandt andet, for at kunne overleve. Men da hun en dag finder ud af, at det er meningen, at alle de jøder, der bor i den her lejr, de skal deporteres for at blive dræbt, så går hun til modstand sammen med en masse andre unge mennesker, og det bliver så 28 dage. Og det er så blevet til den her bog. Og den er baseret på virkelige hændelser og virkelige personer, så den er meget virkelighedstro. Og der står her bagved, 28 dage er en historisk spændende og tankevækkende historie, der giver stof til eftertanke. Hvad slags menneske vil du være? Så jeg tænker, at den går meget op i at vælge, om man bare vil stå til, eller om man faktisk vil kæmpe for sit være hernede. Jeg synes, det lyder virkelig spændende. Så jeg glæder mig til at læse den. Så endte jeg også med at købe Sang Psycho, som jeg så blev lidt fanget af, fordi jeg så, at Julie inden for lidt fix, hun havde varmt anbefalet den. Jeg har ikke helt forstået plottet i den, men den skulle være helt vildt spændende, med det eller andet med en retspsykiatrisk sikringsafdeling, altså for virkelig syge mennesker, sindssyge mennesker, og der er åbenbart er tilknyttet en børnehave, og der begynder en ny pædagog, en mandlig pædagog, som dengang nogle pædagogstuderende har haft ansvaret for en gruppe børn på tur, men han er vendt hjem med et barn for lidt. Og så ender han med at blive pædagog i den her børnehave, så tilknyttet den her sikringsafdeling. Og jeg tænker, der er noget et eller andet ved ham, der ikke er helt, som det skal være, men jeg ved ikke helt. Men ellers så synes jeg bare, ellers også det lyder lidt fascinerende og lidt skræmmende med en retspsykiatrisk sikringsafdeling, så det er jo virkelig grotesk. Så måske at følge de her børn, men jeg ved det ikke helt, men jeg glæder mig til at finde ud af det her, til at læse den. Så faldt jeg over den her fine lille bog, som jeg simpelthen blev nødt til at eje. Nemlig 12 år som slave.
som jo også er blevet filmatiseret, hvis man har lyst til at se den som film i stedet for. Og det er jo historien om Solomon, som er en sort mand, som levede i 1840'ernes USA. Og han lever som frimand i New York sammen med sin familie, men under en rejse til Washington, der jo er en sydstat, der bliver han kidnappet, og så bliver han en del af det her slaveri, der er før den amerikanske borgerkrig. Han bliver solgt til en plantageejer nede i Louisiana, og så gennem 12 år, så er han så slave, hvor man følger hans kamp. Men det har været gået fra en fri sort mand til lige pludselig at være en slave, og hans kamp for at komme tilbage igen, for at blive fri igen. Jeg synes, det lyder helt vildt spændende, og jeg har også virkelig gerne vil se filmen. Af en eller anden grund fik jeg den aldrig set, men jeg har lige set, at den er kommet inde på, så er det inde på Viaplay, inden Viaplay Netflix, hvis man har lyst til at se den. Så den skal jeg helt sikkert have set på et tidspunkt, men ellers så glæder jeg mig rigtig meget til at læse den. Så det skal nok blive godt, tænker jeg. Og den dag jeg så var deroppe, der havde de oppe i både i bøger og papir, men også i bog og det, der havde de sådan noget med, at de 3 første dage af deres udsalg, der fik man 20% rabat på ikke nedsatte bøger. Og det var jeg jo nødt til at benytte mig af. Og jeg ville egentlig have haft købt anden bind i Game of Thrones-serien. Men af en anden grund, så havde det ikke den. De havde 3 bind af den første bog, men ikke noget af den anden. Og så endte jeg af en eller anden grund med at købe den 3. bog. Fordi jeg havde et gavekort deroppe til fra julegave, og jeg var sådan lidt, den skulle ikke kun bruges på udsalgsbøger, og jeg ville rigtig gerne læse videre af den her serie her. Jeg synes simpelthen, den var så fed. Det var så fangende, og selvom det er sådan nogle tykke bøger, og jeg var fuldstændig grebet, så jeg købte den 3. bog i serien, som er En storm af sværd. Fordi den første bog i serien havde jeg bestilt inde på Plusbog, sammen med nogle andre bøger, jeg købte derinde. Så nu har jeg 3. bog i serien. Og så kan jeg også lige vise jer første bog i serien, der så hedder Kampen om tronen. Den har jeg læst, men jeg elskede bare det her univers så meget, at jeg var nødt til at eje bøgerne og samle på bøgerne, for at jeg kunne læse dem sådan i mit eget tempo. Jeg har haft anden del af den her serie liggende i 2 måneder, tror jeg maks, man kan låne en bog på biblioteket. Og jeg har bare ikke haft startet på den, fordi jeg har haft så mange andre bøger. Så jeg fik bestilt den her, fordi vi skulle bruge en rejseguide her til Danmark, fordi vi overvejer at tage på rundtur her i Danmark til sommer. Og så kunne jeg lige så godt købe den her med os. Og tilfældigvis har jeg også næsten lige bestilt 2'eren i den her serie. Så jeg kommer til at have 2'eren også, ikke? Så kan man jo få læst den. Jeg var så også en tur i Bog og Idé, der ligger over i Maribo, fordi at bøger og papir her i Nakskov ikke rigtig havde nogen af de bøger, jeg egentlig gerne ville have, så jeg tænkte, nu kører jeg over i Bog og Idé, fordi det kan være, at de har lidt andre. Det var forskelligt fra sted til sted, hvad for nogle bøger de lige har for deres udtagskatalog. Og det er cirka de samme bøger, der er både Bog og Idé og bøger og papir. Og jeg faldt også over 3, ikke nogen jeg faktisk sådan, jeg havde tænkt, jeg skulle have med hjem, men der stod der også, synes jeg bare, det lød så spændende, så det endte jeg med at købe dem alligevel. Og den første er Året uden sommer af Erika Fatland. Og det er en bog om fortællinger fra Utøya, og dengang, da Anders Breivik, han havde den her massakre derovre. Og som, ja, det er fortællinger om, hvordan de her unge børn har kunne overleve det her helvede, de har været igennem, og hvordan de er kommet videre. Og det synes jeg bare lød så spændende. Så det vil jeg egentlig rigtig, rigtig gerne læse. I selve bogen er det lavet kort, så man blandt andet kan se, hvor Utøya ligger, og de forskellige bygninger, sådan så man i løbet af historien kan følge de, hvad det hedder, de, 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 de,
følge folkene og den vej, Anders Breivik han har gået på øen. Blandt andet er der også bag i et kort, og jeg tror det er kantinen, hvor han jo har rendt rundt fra værelse til værelse og udført sin gerning. Jeg vil rigtig gerne læse det her. Jeg synes, det er jo en fuldstændig forfærdelig handling. Men jeg er bare så imponeret over de her mennesker. Så derfor endte jeg med at købe det med hjem. Og så noget helt andet, så elsker jeg jo en verdenskrigsbog. Så derfor faldt jeg over den her efterspillet, som handler om efterkrigstiden, efter 2. verdenskrig i 1946'erne i Hamburg. Og ja, byen er jo en ruin af kaos. Men en britisk oberst, han får så installeret sig i sådan en herskabsvilla. Og han har ansvar for at føre tilsyn med genopbygningen af den her by. Og afnazistificeringen, tror jeg det hedder, af det tyske folk. Og der flytter han sig ind med sin kone og sin voksne datter. Og som standard, når de her amerikanske soldater, britiske amerikanske soldater er flyttet ind i de her herskabsvillaer, har de jo tvunget de tyske folk, der boede på bygningen, ud. Men han beslutter sig for, at den tyske familie, der bor i huset, hvor han skal bo der sammen med dem, så de ligesom har hver deres afdeling og sådan bor sammen. Og der bor så en tysk enkemand og hans datter. Obersten han har en søn, og den tyske enkemand han har en datter, og så følger man ellers de her to familier, der hver især står for noget vidt forskelligt, leve sammen i det her hus, og bagpå ligger den også lidt op til, at der kommer til at være noget kærlighed ud af det. Jeg tænker, det er de to unge mennesker, som ender med at blive forelsket hinanden. Jeg synes, det er noget rigtig spændende, også fordi det er sådan et blik på efterkrigstiden, altså efter 2. verdenskrig, og hvordan det egentlig er gået til der. Så den glæder jeg mig til at læse. Og så endte jeg med at købe I en person af John Eivind. Også igen, fordi bagsideteksten lidt ramte mig, og tænkte, det lyder som en meget stærk historie. Og den handler i allerhøjeste grad om seksuel identitet. Man følger nemlig, det er fra 1955, og så 50 år frem, en dreng, der hedder Billy. Og dengang man møder ham, der er han 13 og går på drengeskole over i New England. Og så følger man ellers hans liv, altså hans skoletid og hans tid på universitetet og hans venskaber og hans fascination for litteratur blandt andet. Og efter skolen så tager han på en dannelsesrejse i Europa, hvor han bliver betaget af den europæiske livsstil og begynder at studere i Wien. Og man følger ham især, kan jeg se, der står i 1980'erne, hvor at AIDS-epidemien den raserede og gjorde, at mange af Billys kammerater blev sat til livsdøde. Altså, kan man sige, der står blev sat ud af spillet, det lyder meget groft. Så jeg tænker, at han måske har kæmpet lidt med noget homoseksualitet. I hvert fald lyder den virkelig, virkelig spændende. Ja, og så synes jeg bare, at et eller andet sted, det er en fin bog. Altså virkelig, virkelig fin. Og så er lige så den endnu godt. Så jeg glæder mig til at kaste mig rundt på den tidspunkt. Jeg tror, jeg fik alle de her bøger tilbudsbøger til en 40-50 kroner, så det var ikke fordi, jeg synes, det var så galt. Så ja. Og så når jeg tilfældigvis lige var oppe i byen, så var jeg også forbi genbrugsbutik. Yndlingsgenbrugsbutik der, fordi der kommer jo løbende nye bøger i sådan en genbrugsbutik, så det kunne være, at der kom noget nyt.
Og der fandt jeg over De forhadte af Christian Mørk, som også er sådan lidt i 2. verdenskrigsgenren, hvor man følger en familie, som som en familie, hvor faren er cykelmekaniker, og hans far har, og så vidt jeg forstår, noget tilknytning til nazisterne, og leverer dele til nazisterne under krigen. Og så er de jo så vidt jeg forstår, 2 brødre, og den ene han er meget betaget af det her nazistiske styre af de her soldater, og den anden han lægger stor afstand til det. Og efter krigstiden, kæmper de så om, hvordan deres liv skal være. Og ham, der har været meget betaget af nazisterne, han vil være med. Han begynder at finde beviser på, at de egentlig har været med til noget helt forfærdeligt under 2. verdenskrig, fordi de har støttet nazisterne, som de har. Jeg tror, det er sådan, den fungerer. Jeg er ikke helt sikker. Jeg har ikke helt forstået, hvordan den egentlig helt hænger sammen. Fordi der er mange navne i bagteksten. Men jeg synes, det lyder meget spændende, det her med 2. verdenskrig, at man arbejder for nazisterne og har hjulpet dem. Og det betaler lidt sin pris, kan man vel sige. Og så har jeg jo lidt et håb om her i 2017 at læse lidt flere digte. Prøve at læse digte. Så da jeg faldt over den her, så måtte jeg da have den med hjem. Det er nemlig 150 danske kærlighedsdigte, som bare hedder Kærestebogen. Og så tænkte jeg, det var da et meget godt sted at starte. Det er sådan små digte af forskellige længder, som alle sammen handler lidt om kærlighed. Det virker da meget hyggeligt. Og der er en hel masse forfattere, der har lavet til den her. Jeg kan blandt andet se sådan nogle som Benny Andersen og H.C. Andersen. Det var lige sådan 2, jeg kendte. Jeg ved ikke så meget om digtere, hvem man sådan skal læse noget af, ikke skal læse noget af. Så jeg kender faktisk ikke særlig mange af dem, der har skrevet noget af den her, men jeg tænker, det var da sådan en bunke helt masse forskellige. Det kan være, at man kan blive inspireret til at læse noget mere. Blandt andet kan jeg se, at Tove Ditlevsen har lavet den her. Hende ved jeg, den her. Så jeg tænkte, det var et meget godt sted at starte. Så det er det med at købe med hjem. Og den sidste bog, jeg så vil vise jer den her gang, det er en bog, jeg har fået fra Gyldendals Bogklub, tror jeg, som månedens bog. Som jeg endte med at have med hjem, fordi den er skrevet af Marie Helleberg, som har udgivet primært historiske romaner, baseret på historie. Og hun har nemlig udgivet en slægtsroman baseret på sit eget liv, der hedder Kvinderne fra Thy. Og det er sådan en fortælling om hendes oldemor og hendes mormor. Så det er sådan en fortælling om hendes familie, kvinderne i hendes familie, som valgte at gøre noget ud over normen for deres tid. Jeg synes, det er meget spændende. Den har fået rigtig stor ros alle steder som medierne, så jeg glæder mig til at læse det. Så var det Marie Helleberg, så jeg tænker, at det kan kun være plus. Og det var lige sådan nogle de bøger, jeg har lige nu. Ja, og de næste bøger, det bliver jo sådan et andet genbrugsfund, næsten kun. Men det er også helt fantastisk at være fantastiske genbrugsfund. Ja. Men ellers så må jeg hygge jer til, vi ses igen. Hej.